Er vi klar? Så er vi her igen. Yes. Hej og velkommen til Røgvandrapporten. I den her video, der skal vi tage Rasmus Klumpmærket. Som er endnu et af de uofficielle mærker, som vi forsøger at sige at tage. Ja. Hvad skal man i Rasmus Klumpmærket? Jamen, vi har hver især lavet en pandekagedej. Ud fra en opskrift, der er på hjemmesiden. Og så skal man simpelthen bare lave en hul fast pandekager af den dej og stavle dem, skulle jeg til at sige. Og så lidt henbær syltetøj på, og så er det ellers bare at køre dem ind i guffen. Ja, og de skal bages på tranke. Nej, det skal de ikke. Det er noget, jeg har valgt. Er det noget, du har valgt? Det er noget, jeg har valgt. Jeg troede, det var en regel. Nej, det var noget, jeg har sat mig for, at vi skal. Vi kan starte med at samle tranke igen i hvert fald. Så var det, vi alle sammen havde samlet en tranke. Næsten. I bring the fit stuff. Jeg kan høre, eller er det Martins, der bare rager afsted? Hvor store skal pandekærne være? Det er lidt meget. Er der krav på, hvor store de skal være, eller hvor tyk de skal være? Nix. Er det ikke sådan, at den første den er aldrig sådan rigtig flot? Altså, min drukner i olie. Prøv at se. Åh, oh, nej. Tror det her, det larmer rigtig meget? Jeg tror jeg. Sådan på lyden? Nej. Albert. Jeg tør ikke det her. Så må jeg stå op. Jeg er også for lav til det her. Vil du også stå op? Det er meget nemmere at stå op, Magnus. Okay. Jeg synes, det var fint, det med, da jeg sad nede. Du er også lidt højere end os. Det er rigtigt. Når jeg havde en eller anden ambition om at lave tykke pandekager. Men det virker ikke så godt. Nej, det kan jeg jo ikke, det her. Det bliver jo ikke godt. Så skal du bare lave lidt mindre pandekager. Så du ikke fylder hele trankjern ud. Jeg tror, det er tricket, når man gør det med trankjern. Ej, den der er altså sygt varm. Jeg gør en helt anden gryde, vi kan skille. Det går jo strålende. Altså, det bliver en meget larmende video, tror jeg. Ja, det tror jeg. Der er sprittranken til en klar fordel, men så er vi bare ikke blevet færdige i dag. Det bliver den første pandekage. Den første pandekage er aldrig god. Lad os sige det sådan. Det er jo bare en klap, det her. Men rå pandekagedej, kan det ikke også et eller andet? Jo. Det kan være råt. Det kan give hård mave. Kør det? Nej. Nej. Ej, det er altså farligt, det her. Jeg havde lige glemt, at det ikke hang fast. Wow, en flot pandekage. Martin, Magnus og Alberte skal ud på nye eventyr. 2+1, hvis du kan tælle, det bliver til 3 FDF'er på eventyr. Vi rejser ud i verden. Hvad bliver muligheden? Til nordsydøst og vest. En eventyrlig færden med jer som vores gæst. Magnus, Martin og Alberte skal klar til nye eventyr. Brrr. Så godt kender jeg bare overhovedet ikke Rasmus Klump. Battle og scramble. Scramble cakes. Scramble cakes. Jeg har ikke lavet en eneste ordentlig pandekage endnu. Men hvorfor har du også valgt, at vi skal lave det her på Trankia? Fordi det var sjovere. Det var overhovedet ikke sjovt. Work harder, not smarter. Don't do this at home. Det er noget, der lugter brændt. Det er ikke meningen. Det er Magnus. Magnus lugter brændt. Jeg tror, det her er det tætteste, jeg kommer på en reel pandekage i dag. Skal jeg lige vise den til kameraet? Farven er da meget fin. Altså, jeg er faktisk ret sådan fint tilfreds med mine pandekager. Men det kan også godt være, at jeg har nogle bedre fordele end jeg. Altså, du har klart den bedste pande. Jeg havde lige et opstartsvanskelighed, og nu synes jeg, det kører fornuftigt. Sådan, Alberte! Næsten en pandekage. Good job! Musen er i harpen, der er solien. Ja. Det er harpen. Ja. Yes. Jeg glæder mig til at spise de her pandekager. Det gør jeg også. Ej, hvor det snyd, du er færdig. Se, hvor meget dej jeg har. Bare lave nogle tyk pandekager. Kan ikke bare drikke det? Nu synes jeg, det her mærke er lidt sjovere. Stadig ikke sjovt. Lige nu begynder det at gå godt. Ja. Så. Nu er jeg færdig. Prøv at tænke på, hvis man bare havde en... Se min flot det er overhovedet ikke Rasmus Klumpagtigt, det her mærke. Det er da, vi laver pandekager. Nej. Nej, han får lavet pandekager. Af sin mor. Det er rigtigt. Hvorfor er min mor ikke med til det her mærke, så? Må jeg få din gas, Magnus? Hvad? Min gas? Ja. Ja. Jeg har bare fået alt det gode. Ja. Jeg tror, den her pande er meget bedre. Det er den også. Det kunne jeg lige at få en ny gas i. Så kom der varme på igen. Det var også dejligt at få en ny pande. Ja. Bare man havde været Magnus fra start af. Så er det bare været godt. Så havde alt bare været pisse. God gas og god pande. Det var faktisk ikke så smart, at jeg var hurtigt færdig, fordi nu bliver min pandekage kold. Det er kolde pandekager. Ja. Så er vi i London. Ej, Martins pandekager er virkelig flotte.
Men jeg har den højeste stak. Nu kommer vi til den gode part. Det gør vi. Er det mit? Ja, det var det. Yes. Skal vi have talt, hvor mange vi har hver især? Vi skal tale det, mens vi spiser dem. Ja, ja det kan vi godt. En. Og det kommer til at blive hårdt, det her. Vi er blevet ret meget enige om, at du har lavet de flotteste pandekager. Ja. Er det rigtigt? Ja. Nå, det er pænt, ja. Men jeg har lavet den højeste stak. Det er rigtigt. Så haha. Men du startede også vildt ud. Okay, så hurtigste pandekager, højeste pandekager og flotteste pandekager. Ja. Mm. Det er meget velfordelt. Mm. Det er godt. Så kan man jo selv skrive ned i kommentaren, hvem man helst vil være. Ej, den er også fed, den her. Den er sådan ret ulækkert, faktisk. Wow, den er flot, den her. Jeg kan ikke huske, at jeg lavede så flotte pandekager på trængeren. Fordi du har stået og brokket dig helt. Ja. Vil I rate jeres pandekager? Jeg synes, det her det er en 7'er. I forhold til dem, jeg selv har lavet, så er det her også sådan en 7. Jeg kan godt mærke, at det begynder at blive lidt varmt nu. Tror I, det er nemmest at spise mange tynde pandekager eller få tyk pandekager? Flere tynde, tror jeg. Nu begynder jeg snart, at jeg synes, det ikke er sjovt mere. Det er ikke så lækkert længere. Nej. Nej. Må man egentlig godt kaste op efter det her mærke? Eller er der også regler om det? Det står der ikke noget om. Så det må jeg godt. Mm. Super. Jeg ved ikke, hvornår jeg nogensinde har spist 5 pandekager i streg. Det var nummer 6. Jeg keder at have den højeste stak nu. Jeg har 3 tilbage. Jeg har lige spist min nummer 7. Ej, hvor er du ulækker. Jeg tror, det her er min 6. Ej, det er jo bare ulækkert at sætte tænderne i det. Det er så ulækkert nu. Nu har vi det nede om sammen, ikke? Nej. Jeg vil hjem. ej, den er ulækker. Fy! Hvor var den klap. Så, jeg kan ikke huske, om det var 8 eller 9 pandekager. Men jamen, det var det, det var. Er du færdig? Mm. Ad. Det er fedt, at du også har det sådan her. Nej. Det kan jeg vildt godt lide. Det synes jeg ikke er fedt. Det får mig til at blive lidt mere glad. Hvorfor kunne du have det her så nemt? Det ved det. Jeg var absurd sulten, da vi startede. Jeg har det lidt ligesom i citronmåne-videoen. Der gik du altså også bare til den. Ja, til sidst. Ja. Den her tager vi hurtigt. Ej, du var klam. Og det gik stærkt. Ja. Jeg er færdig. Det må være Martin, der laver outro. Det kan jeg slet ikke overskue. Så kom vi simpelthen alle glædeligt igennem Rasmus Thurm-færket. Ja. Vi har nu... Det er nu dokumenteret officielt, at vi har taget et uofficielt mærke. Ja. Det er ulækkert. Rasmus Klump-mærket. Like og subscribe. Og tryk på klokken. Se de andre uofficielle mærkevideoer, vi prøver at tage op i kortene her. Yes. Så er der ikke andet tilbage at sige, at vi ses. Hej.